Åh, Nadia, jeg smagte det godt. Det var så lækkert. Det er sådan, alkohol mækker. Det var godt. Det var virkelig lækkert. Og godt skal. Jeg synes også, det smagte godt. God gammel dansk mad. Ej, nu filmer vi lige det der uschammerende tallerkenet. Ja, det er sådan. Rastet. Nå, jeg filmer lige børnene. Jeg synes, det var meget sødt at holde kom med slikposer. Hvad er der sket? Nå, det er det slik, du fik at holde. Ej, det var sødt at holde. Det er sur. Er den sur? Så jeg kan smage den. Nå. Men jeg smagte den her. Det var altså sødt, det var Holly. Ja. Holly, jeg skal vaske. Hvad er det, Holly? Det kan jeg også. Yeah. Og Holly, tabte du den? Nå, her smag. Okay. Det smager ikke. Det smager ikke surt. Må jeg se, hvad spiser I? Puh, det smager surt. Hvad er det, skal prøve? Ej, puha. Er det de der små pasteller der? Nej, det, jeg skal lige finde, der er noget smager. Det smager så af sure vitaminpiller. Kan du ikke se det? Det smager af sure vitaminpiller, Nadia. Vil du ikke have min? Jeg har så haft den i munden, men... Har du haft den i munden? Ja. Har du siddet på den? Ja. Så jeg tror bare, vi smider noget. Nå, du vil gerne have en. Okay, har du suget for den? Jamen, så tager den. Jamen, jeg er også født, så altså, det er vel okay. Ja, ja. Der har vi spørget andre steder. Du har ligget inde i min mave, hvad? Nå, piger, hvad laver I? Det lyder altså forkert, Nadia. Jeg ved, hvad du mener. Det er godt. Du har ligget inde i min mave. Hvorfor sidder din datter og børster tænder, Nadia? Hvorfor venter du om at se din datter? Altså, undskyld, hvorfor sidder I og børste tænder? Altså, hvad er det for en tandbørste, Hollybror? Hollybror, Sofia. Ej, det er altså den, vi bruger til at rense Carlas hundeskål. Ej, det håber jeg ikke. Oh my god. Er det rigtigt, mor? Ja, og nogle gange renser vi væset, når der er kalk. Det er en joke. Det er en joke. Vi driller. Nej, vi driller. Så har du aldrig fået lov at sidde med den, skat. Vi driller bare. Mormor er faktisk skide. Det er mig, der har givet Sofie. Nej, Malle. Det er mig, der har givet dem, så de lige kunne lege lidt. Var det ikke dukkerne, der skulle have børstet tænder? Er det hyggeligt, at Nadia, Brian og Holly er kommet og spist aftensmad? Men nu sagde dit barn en ting til Sofie. Hvad sagde dit barn? Men Nadia, jeg tror altså lige, at jeg tager støvsugeren ud. Ikke, de går og falder af støvsugeren. Og Nemo er med. Hej, Nemo! Hvad, Carla? Hej, Holly, du skulle regne på der også. Nemo, han har lidt sur. Holly, kun én gang. Hvor sødt. Hej. Det er da en god leg, Nadia. Og hundene leger sammen. Skal vi gå ud? Jeg tror, jeg skal flytte. Okay, men jeg tror altså også, at jeg fjerner støvsugeren. Vi kan ikke